God dag og velkommen til Wine Factory! Ja, vi sidder her igen. Rasmus Geis, Morten, Berner Jørgensen skal levere dagens vinnyheder. Ja. Nyheder ved jeg ikke, om det er. Vinanmeldelser? Ja, det vil vi godt kalde det. Skal vi gøre det? Strikke vin. Vi skal gøre det vin. Vi drikker vin, vi filmer det, I ser det. Ja, super. Fedt. Lækkert. Mm. Elsker konceptet. Vi kan lide det. Rasmus, i dag skal vi... Svendt, som jeg er svært... det er tiltrukket af her for tiden, faktisk. Det er ikke spansk, det er ikke Barolo, det er ikke Barolo, jeg kan fortsætte. Det er sydfransk. Okay. Jeg kan godt lide Languedoc, altså hvis de bruger de her, ikke for meget syre, ikke for meget de her standardbror, eller store bror, men bruger nogle af deres Carignan, Beauvais, ja. Sanson. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide den der specialhed, for de kan ikke lave det andre steder, jeg synes det er sjovt. Og så har jeg fået et hus fra Domaine Olea Taliaferre, tror jeg hedder. Mm-hmm. Jeg ved, det er en dame, der laver det. En lille familieejet okay. hus, der har en 30 hektar vinmarker. Så det er sådan forholdsvis smart. Ja, yeah, forholdsvis smart, ikke? Og de laver noget i Vosgier. Vosgier. Og den der ikke lige kender Vosgier. Det gør vi ikke. Så ligger det i Languedoc. Ja. Og det ligger helt over i det vestlige Languedoc. Så det er også på grænsen til Roussillon. Et lille område. Vosgier. Det var Google Translate, for at se, hvordan man skulle udtale. Ja, det er fantastisk. Vi har faktisk 2010 en standard til en 80 kroner. Igen er det her tilsendt, eller ikke tilsendt, men givet af, sponsoreret af Frank op fra Vinkompaniets Slagelse. Og så har vi deres 130 kroners lidt bedre. Det skal jeg sige, det er sådan nogle tilbudspriser, der står på hans hjemmeside. Hvor den her førpris har været 170 stykker, og den her har været 110 eller sådan. Men vi fokuserer på tilbudspriser, det er det, jeg prøver at sige. Så det var den første, det var... Det var Grande Reserve 210. Ja, og Grande Reserve, det kan man tage med Grande Reserve. Men hvad hedder den? Ja, det gør den. Drueblende er, som det står om bagpå, det er hvis du, altså noget, det er nemlig... Normalt bruger man meget, max 60% tror jeg var. Sangsur, men de ikke Sangsur det her. De bruger Carignan, de bruger Grenache, de bruger Syrah, Mourvèdre. Mm-hmm. Men det er bare den her sammensætning af de her, af de mange forskellige druer her. Det giver noget kompleksitet, synes jeg. Og det er nu dufter det her godt nok håndplukket. Ja, det. Okay. Det er noteret. Altså det er meget sådan bagetiketten. Det er meget. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide baguette. Ja. Nej, men jeg synes den her baguette er fed, fordi at der står bare sådan grapes. Kolon, ja, og så hvad der er i. Det er det. Der står soil, mm. Kolon, og så står der schist, ja. Og så står der cellaring, kolon, 6-7 år. Ja. Altså det er sådan meget, meget fact, bum bum bum. Ja, ikke alt muligt lang storytelling, som de har fået Walt Disney til at skrive, fordi at det skal være så fint og romantisk og det hele, vel? Kronedyr. Lad os bare få nogle facts på, ikke? Dværgpingvin. Og der er heller ikke nogen hverken pie charts, kagediagrammer eller nogen skalaer for sydetør. Nej. Det er der heller ikke. Finito. Det er så ikke. Så det er en vellavet bagetikette, vil jeg sige. Ja. Hvordan er vinen? Jeg synes faktisk, den her, den er en lille smule urtet i døften. Ja. Lige smule negativ. Urtet, og så er den sådan... kommer ikke så meget op i. Så er den som Syrah nogle gange kan være, synes jeg. Sådan vil gerne være... Det er Syrah, der ikke er bombastisk. Altså. Ja. Det er dyb frugt, men der er bare ligesom at presse ned, sådan holdt tilbage. Ja, men det var også, fordi de andre druer med. Mm. Med... Men der er også, altså der er det urtet, du siger, men der er, vi skal heller ikke glemme frugten i det. Der er masser af brumbær, der er masser af mørke bær i det hele taget. Der bare ligesom er kamufleret af urter. Det er ikke min stil. Det er ikke min stil. Jeg synes, den er lidt lukket. Meget peberdomineret. Meget, altså... Lidt mere frugt, kunne jeg godt tænke mig. Hvad fanden skal jeg mere sige? Altså, den er sgu sådan lidt... den er lidt kedelig, faktisk. Ja. Yeah. Yeah. Altså, det er jo stadig et fint produkt. Altså, ja. Så over, hvad der er din stil eller ej. Ja, det, jamen, selvfølgelig.
Men jeg er enig, altså det er ikke en fantastisk vinoplevelse. Det er sådan lidt... Lidt lukket stadig, ja, men også siger det urtet peberen hele vejen igennem. Og så den her frugt, den... Jeg synes ikke, den er så ren udtrykket. Mm. Jeg synes, den er sådan lidt kunstig frugt over det. Ja, og så det her toasted aspekt også. For noget fad, ikke? Også usynligt. Ja, jeg skulle, vi er ikke så meget op at køre over det her. Det er sgu ked af fra, men det falder ikke lige i god jord. Nej. Lad os prøve, den der så er en anden... Lad os få den positive energi tilbage. Ja, den altså, det lidt dyrere vin, eller skal vi sige... sådan 50'er dyre eller sådan noget. Hvad så sammen, det er så det er 130 på bud. Ja, og den anden det var 80. Okay. Ja, okay, så er vi også forholdsvis ja. Langt ned. Ja. Så ja, det er det. Altså så har den måske en undskyldning. Ja, men det her skulle meget gerne være mere intenst, håber jeg, mere raffineret. Samme drueblend. De tre druer, Carignan, Grenache, Syrah og Mourvèdre. Det var fire. Og også handpicked. Harvest. Mm-hmm. Ja, ja. Og så alt det andet. Halløj. Det er faktisk lidt meget det samme, de kører. Ja, men den har så fået 12 måneder på ja. Fad. Ja, ja, ja. Det står der ikke, du har hørt. Det havde den første, ikke? Det var den slet ikke. Den skal, det tror sgu, den har noget. Og det er 2009, det her så nok et år mere på banen. Så det kan også godt være, at det der toasted kommer bare fra noget jordbundlagt til noget. Ej, prøv at duft her. Der sker sådan noget. Der er frugten. Ja, frugten er ikke kunstig mere. Nu kommer frugten op af, den er flot og ren. Ja. Power, voluminøs. Ja, afrundet lidt cremethed. Og det fadet, lidt fadet, lidt brændte noter også. Ja, ja, de brændte noter, de er, ja. Ej, nu begynder der at ske noget her. Det er det her, jeg talte om. Ja, ja. Nu forstår jeg dig. Godt. Nu er vi jo bølgelængde. Jeg var lige ved at gå ind og åbne en anden, faktisk. Og nu er vi i Fougère. Hvor vi det så finde ud af, hvad Fougère kan. Ja, det er lækkert. Nu kan vi lide det her. I hvert fald duften tegner rigtig godt. Og i Fougère-området, det ligger omkring byen, der også hedder Fougère. Så det er det. Hvis vi kommer med de gander, send os et postkort. Please. Ja, endelig send os et postkort for Fougère. Det vil vi gerne have. Det er fra med vores favorit Languedoc-område. Mm. Det er det helt klart. Det dufter vanvittigt godt. Det. Ja, det synes jeg virkelig også. Fordi det har den her gode dybe frugt, ja. Det har en brændt nål, og så har de også lidt urtet krydderi henover. Altså god kompleksitet igen, som de, igen, det jeg startede med at sige, gode druerne kan gøre det her. Hvis vi derovre. Skulle vi det her? Det er vellavet. Det er lækkert. Cremet, det er forførende. Struktureret. Ja, nemlig. Uden på samme tid, ikke? Altså. Uden mærke til 9. Og ikke, altså, ja, der kan lidt til 9. Det er godt det her, fordi der er ikke ret meget tannin. Det er det, der skal være. Den tørre, der skal være, det er der. Og det er fint og lækkert. Og det forlænger bare efter smagen. Ja, jeg kan rigtig godt... Måske, man skal sætte en lille note, og så sige, at det her, jeg kan rigtig godt lide det. Jeg synes, det er fantastisk. Men jeg der måske ikke er så vild med det her meget brændte... Ja, men jeg synes ikke, den er overdomineret. Nej, overhovedet, det er slet ikke på, vi er slet ikke derude i brændt Europa eller råd. Det er det, jeg siger. Jeg siger bare, at den altså klar dominans er noget brændt toasted fad. Og du ved, den der, jeg tror, det er relativt meget toasted. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor mange, altså nogle af de her vi sidder og smager, hvor meget er det toasted, hvor lidt eller så. Altså, det er lidt sjovt faktisk, men det kan vi jo for fanden. Det får vi ikke at vide. Det er først, at du gerne bliver winemaker, og så kan vi... Så kan jeg kraften begynde at brænde ting, og så kan vi finde ud af, hvor meget det er brændt. Ja. Det kunne være, at jeg skulle tage en uddannelse som bødker også først. For det er noget. Kan du nogensinde til at lave noget, eller skal du bare læse det? Bødkeren, Berner! Kunne du forestille dig? Det bliver pisse godt. Det bliver rigtig fint. Nej, men det er bare det. Bødkeren, Berner. Bødker, Berner. Ja, det er mig. Men altså, frugten er god, men man skal bare lige lave note, at det har den der meget brændte ting der. Men det er godt, jeg synes, det er virkelig godt. Vel lavet. God frugt, god urter, god brændhed. Lækker tannin, fokuseret, samtidig struktureret. Så vi smide nogle anbefalinger på indenfor? Ja, etteren skuffer mig lidt. Mm. Eller etter, den billige. Fra Fougère. 80 kroner, Fougère. Altså, det er jo ikke nogen
fejl. Nej, nej. Den er bare ikke... Det er bare ikke interessant. Nej, det er ikke interessant nok. Og det er ikke interessant for 80 kroner. Nej, den heller ikke. Så, men hvor ligger vi? Vi ligger under 85. Vi ligger på 85? Nej, 85. 85 sker vi. Neutral 85. Neutral 85, ja. Det gør vi. Gør ikke nogen for træet heller. Det er jo ikke dårligt på det. Nej, overhovedet. Men den er bare ikke interessant. Der mangler intensitet, der mangler dybde, der mangler kompleksitet. Og så storebroren. Der skal vi jo op og have i hvert fald en... Skal vi op og... Skal vi synge os op og på det 5 år mere? Altså, 90. Ja, 90. 130 kroner. Ja. Godt køb. Meget. Jeg synes altså, den der brændte ting der, den dominerer ikke vildt meget, men den er, den er meget, ikke? Så 90 holder vi på. Ja, og præcis. Og godt køb. 130 kroner. Godt køb. 90 point. Ja. Neutral 85 point. Ja. Så har vi også fået taget hul på. Ja. tak lige så meget. Jeg tror, jeg stopper den her, inden det går helt langt. Ja, det tror jeg. Godt. Det er godt. Rasmus. Skål. Skål. Nå, ja, skål.